Hej alle sammen, jeg er velkommen til denne video. Ja. Skal vi løse med Live. Den her video, den er simpelthen tænkt mig, det bliver en lille update video om hvad jeg har fået og købt for min fødselsdags forplærende. Ved at købe for min fødselsdagspenge. Så ja, lad os bare komme i gang. Som I nok kan se, så er kvaliteten på min video ændret vanvittigt meget. Det er fordi jeg har fået et nyt Canon 1200D, som jeg var ude at købe i Elgiganten. Den synes jeg faktisk har meget gode billeder og videoer. Men jeg har nok tænkt over, hvorfor jeg ikke har lagt så mange videoer op på min kanal her for det sidste. Det er simpelthen fordi jeg har filmet fire videoer, som jeg har tænkt mig at lægge op. Den ene er sådan en kortfilm, og den anden det er sådan en mærkelig film, jeg lige har taget. Men den er en kortfilm, man skal glæde sig til. Det er sådan en Battlefront gameplay. Nej, Battlefront. Fanvideo til Battlefront, sådan Star Wars fanvideo, tror jeg bare, I kalder den. Men ja, det var simpelthen den video, jeg havde for jer i dag. Jeg synes, den var kort, men jeg ved ikke, hvad I synes. Og hvis I er nye her på denne kanal, så vil jeg gerne have, at I abonnerer, hvis I synes, det materiale, jeg laver, det er godt. Og så ses vi jo